Det er virkelig voldsomt, det her. Ja, foran 2-0 ved pausen. Og i total kontrol. Af den første halvdel af den halvleg. Og den der sejr over Midtjylland, den kom jo nærmest i klubbens Hall of Fame. Jo. Lige nu er der stor krise omkring Sønderjyske. Alle kampene her i 22. og sidste spillerunde i 3F Superligaen, og der er virkelig mange ting at holde øje med. Lad os lige holde øje med Jonathan. Men hvad der sker her, det er Victor Claesson. Efter den gode start med 2-1 i Randers og 1-0 i topopgøret mod FC Midtjylland. Her på sidelinjen. Men det er meget interessant med Jakob Poulsen, for hvis vi skruer tiden tilbage. Så ud som om, Det er jo sideløbende, og det er jo altså duel mellem FC Midtjylland og FC København. Og der er FC København altså maksimalt presset, hvis ikke de får det her vendt. det er ikke en god clearing. Det er et fløjt udgangspunkt for mesterskabsslutspillets kampe, hvis den her Ja, det med... Kevin Dix. Rasmus Falk. Det er farligt. Minutter har man altså fundet ekstra som minimum til denne kamp. Det var meget. Kevin Dix. Rasmus Falk. Stadig Rasmus Falk. Tibold ind mod Armin Xhaka. Kom ind allerede efter 55 minutter, men altså med et sejrsmål og en god indsats, så har han jo retfærdiggjort det i den grad. Hvis du vil se mere til Superliga-fodbold, så er det altså over på TV2 Sports for totalfodbold. Kevin Dix. Rasmus Falk. Dix prøver igen. Gå til Leisvig. Og der førte Viborg i øvrigt også 3-2 sent i kampen.